Ja. Nej, fordi til gengæld så bliver der stillet så meget større krav. Altså det er crazy, den bedømmelse, vi får. Ja, det er fred. Så altså, til gengæld så bliver det dømt langt, langt. Altså der er ingen af dem, der er de så, der gik lige hjemme, der vil have fået en bestået fri på. Altså, det er det, jeg siger, jeg lige af okay. Men jeg synes, det er så meget. Ja, det er så fint, og det er fint siddende uden. Der er åbenbart i det her setup, så gjorde der sidste gang, der mistede vi positionen. Ja. Der tog den to gange, ikke? I dag tog den to. Jamen, så er det ligesom... Kom man der. Airport! Spring! Kom ind der. Aus! Ja tak. Plads. Plads. Det er en færre.